Hej alle sammen. Jeg kigger lige på. Nu kan I se. Nu kan I se jer. Hej alle sammen. Jeg hører det. Nej, vi skal ikke hen i part 2. Vi skal spille det her creepy spil, hvor det er, at vi har nattevagten. Ja, det er et meget skævt spil, og I kan se mig brække mit ansigt. Ja, vi har på en måde lidt spillet det. Husk at abonnere. Husk at abonnere og like. Hvis I kan lide videoen, så husk at abonnere og like. Husk at abonnere til vores kanal og like videoen. Tak. Og nu begynder spillet. Hvis I kan. I kan høre, at jeg har ret højt musik på min computer. Ja, det er faktisk lyden af spillet. Nå. Men jeg går op til min station. Jeg er over til min station og tager for 2. Ja, for det er vores allerførste ting. Jeg skal bare gøre det her. Bare sådan en stor nævne. Sådan der. Så bliver det til. Vi har spillet den her før, og vi håber, altså vi har prøvet at filme før, der var lige en fejl, og den filmede ikke. Ja, fordi den spurgte efter mikrofonen. Ja, så nu filmer vi den igen og håber, at den her video bliver meget bedre. Sidste gang vi prøvede at filme, der filmede overhovedet ikke. Der er meget nøjere ting, fordi at når Franja skal ind og fjerne en rotte, så er morderen op foran døren. Jeg går bare foran døren og teleporterer væk, når jeg Jeg skal lige hurtigt tage en bestilling, hvis jeg kan. Jeg skal lige vende mit kamera. Sådan der, nu kan jeg tage en bestilling. Så skal jeg bare lige holde et og... Ja, kom nu. Yes, you can. Ja, vi ved allerede, hvad alle tingene er, fordi vi har spillet det her. Ja, og nu tager jeg en food number 3. Ja, og før, men så efter det her, så skal vi lave en del 2 af den her video, men den kommer først ud, når det er... Men den filmer vi først, når det er, vi har spillet. Den filmer vi først i morgen, fordi at... Jeg har en soveaftale med de her film. Ja, vi bruger sådan ikke væk hinanden. Ja, for han er jo min fætter. Hvis I tror mig, at Dirk var kærester eller et eller andet, så ville det være meget underligt, for han er 8, jeg er 10. Jeg forstår det. Men ja, han er hans fætter. Og ikke tæt på hinanden. Og lige den uge, hvor vi filmer den her video, der er det faktisk... Jeg tror, du skal fjerne en rotte. Ja, nu er der en rotte. In the toilet! Og han var faktisk indenfor. Var han indenfor? Ja, det så jeg lige. Jeg var indenfor og så ud igen, så teleporterer man bare sådan ud igen. Ja, han var faktisk indenfor, så jeg lige. Og så skal vi bare give et eller andet mad. Jeg giver bare det mad. Kan jeg give ham ingen mad? Jeg vil bare give ham et eller andet mad, fordi han... Prøv lige for jeg har ikke nogen nummer 4. Din brud. Kan du forstå det? Kan du ikke se menuen? Der er ikke nogen nummer 4. Du har set menuen. Der er kun nummer 1, 2, 3. Der er kun en 2, der er kun en 1 og en 2 og en 3. Og jeg har et 3. Ikke lige nu. Jeg skal bare sådan, hvad skal jeg? Ja, jeg har allerede din rotte. Det var en nok stemme. Det er morderen, Franja. Ja. Det er morderen. Det er noget, der skrald. Franja. Det var hans skrald. Det var morderen, det der. Ja, lad os kalde morderen skrald. Skal vi ikke kalde morderen skrald? Han æver skrald, Franja. Skal vi ikke kalde morderen skrald? Jo. Men Franja, du ved godt, at skrald ikke. Han æder et stykke skrald. Det var ham, der kom forbi, man kunne høre hans stemme sådan. Og jeg hader det. Ja, jeg så ham ikke engang, da det var. Jeg får et chok hver gang, at den der siger... Ja, der kommer en. Nu er vi færdige med den her dag, ikke? Og jeg skal bare lige... Det her stadig dag 1. Ja, jeg skal altid stå her. Jeg skal bare sådan altid gå over til et vindue og sige, hej, vil du have den her? Så kan hej, vil du have en rotte? Ja, det vil du gerne. Okay, sejt, her er der en rotte. Nu forstår jeg ikke, hvad vi laver lige nu. Ja, det var det, jeg prøvede at komme. Nå, nu er det dag 2, og nu skal jeg tage en bestilling. Jeg skal give dem nummer 20. Okay, jeg skal give dem en kylling. Ja, nu skal de vil have en kylling. Det er sjovt, dag 2 starter med, at vi skal give dem en nummer 2.
kylling, Jeg vil gøre nummer 2. som jeg aldrig laver. Hvorfor kan I ikke bare lave en nummer 2? Okay, nu skal jeg ud og ordne noget toilet. Godt især hendes skærm, så I ser det spændende. Jeg nu bare at være inde som er kedende og lave ingenting, og bare stå og lave ingenting. Jeg tror bare sådan, at lave ingenting. Ja, jeg klikker bare en masse lige nu. Det er sådan en spam-klik. Jeg vil næsten have en autoklikker. Det gør jeg på min egen computer. Autoklikker den der. Er det ikke meget nemt? Jeg har en autoklikker på min egen computer. Ja. Jeg har ingen autoklikker på begge computertaster. Kan du lige kigge på skærmen og se, om den er færdig? Det er den. Fordi jeg kan Jeg ikke tabte ikke noget. Ej, er det nummer 1? Nej, det var nummer 3. Altså, vi ved jo også bare, at alle food hedder nummer 3. Donut. Vi har et nyt navn til donut. 3. Ja, vi har en ny navn Altså. til kylling. Det er 2. Husk at abonnere. Ja, husk at like og abonnere. Ja, abonner. Subscribe og like. Ja. Og klik på klokkeikonet. Ja. Men de Fordi nu sådan skal noget- subscribe for at klikke på klokkeikonet. Og så kan I klikke på klokkeikonet, og så får I anmeldelser, når der kommer nye videoer. Ja, du bliver bare herinde. Du skal bare lige ud til morderen. Den bilen han har smadret, og så hjælpe ham, men det skal du så ikke alligevel. Løb. Spam. Hvad spammer var sådan. Ej, jeg hader den. Ej, så... Du teleporterer over i der dør. Nej, jeg åbner faktisk døren til Det var sådan lidt spøgelse. den åbner bare ikke for dig. Skal jeg tage den der smart? Hvornår ringer mobilen? Den ringer først næste morgen. Hvis det ligner, at du har Den ringer i morgen. Prøv at se, forklædet sidder bare inde i den. Miau. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Vores forklæde Lige er nu, så grimme. lige nu sker der et eller andet med vores hoveder, og vi kan ikke noget. Vanja, Så vi siger bare, ja, det er derfor. Vanja, du ved godt, at vores forklæde er så tyk. Yeah, jeg er med mamma. I'm your mama. You listen to I don't care, big. I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. Hvornår ringer den her lort? Så den ringer først i morgen. Den ringer først i morgen. I stedet for den der ikke? Ja, du bliver bare der. Nej, vi skulle først lave en bestilling. Æderkopper. Æderkopper! Jeg valgte lave Spider-Man, når det er. Hvad gør Spider-Man, når han har drukket sådan her? Du skal ikke skubbe mig ind i æderkoppen. Vanja. Æderkop. Sådan der. Det var sådan en ulækker kop, Vanja. Æderkop. Æderkop. Nam, nam. Det hedder jo Nam, nam. Det hedder jo en æderkop. Æderkop. Nam, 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 nam. Ja, der skete et eller andet. Nom. Ja, der skete et eller andet. Vi er ved at blive sindssyge. Han er lige morder. Vi er faktisk gode med morderne. Jamen, jeg er lækker. Jeg sætter mig bare lige her og sover. Så går jeg bare lige ind og henter min gun, Vanja. 1, 2, 3, 4, det var jeg godt. Nej, ikke 3. Ikke 1, 3, 3, noget. Koden 1, 2, 3, 4, fordi vi har spillet det her spil før. Også 2. Ja, prøv. Jeg har jo lige spillet det. 1, 2, 3, 4. Så kan du få 4. Hvem er det? Den kommer om 28 sekunder ind i fryseren. Der tager jeg ind i fryseren. Ind i fryseren. Og jeg sidder bare her i Det er fryseren. løgn, det her. Ja, vi sidder bare Kom nu! Hvad står der der? Tak for lige en måte. Jeg ved ikke, hvad det er. Han er løgn, det her. Men jeg elsker det alligevel. Jeg kan lide. Jeg Jeg er inde i boksen. Jeg er inde kan i bare skyde håndtaget. Dirk, jeg er inde Ja, i. jeg ryster også sådan Dirk, jeg er inde i kassen. Jeg står bare her. Kom ind. Nej, jeg skyder det sidste skud. Og jeg brugte vores sidste skud. Jeg brugte vores. Ja, det havde jeg også gjort. Dør vi. Men jeg tror, man dør, hvis man bruger sit sidste skud. Men så kom der over et. Ja, så kan vi jo bare ikke skyde ham. Han så nøjer nu og grim ud.
Ja, det mener Hvordan jeg, når vi ikke til- bruger. Ja, jeg tror, det er meningen. Sådan. Fordi han står bare derinde. Ja, der står. Ja. Okay. Nå, vi ses. Vi laver lige en ny video. Ja, vi vender lige på den her cutscene er færdig, og så er det, at i lobbyen, der er det, at vi laver en farvel og tak. Ja, vi så sletter stille. den her video nu. Nej, stop, Dirk, vi skal lige stå ved siden af hinanden, og så er det, vi skal lave en farvel. Jeg står på vejen. Ja, jeg står her på vejen. Vinder vi ikke den forkerte vej? Farvel! Hej, den her video blev så dårlig, men vi ses. Bye, bye. Det der skoven, hvor det var, at morderen løb efter mig. Nå, men hej hej! Hej, den her video er lort.